Liebe, genau, da liegt Ping-Pong. Sommenboll, komm jag till mig, till dig. Sommenboll, komm jag till mig, till dig. Ja, hvorfor ikke? Jeg er en bom, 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 til at en tornado kommer til Præstø langt senere. Og nu vil vi sætte i gang en kæde af begivenheder, der fører frem til at vi kan tage et klokkespil. Vi begynder i Amazonas regnskov. I Amazonas findes mange slags insekter. Und Lapper, Fröhr, der liebe fliegende Fröhr, und Vogel, Papagöller, Denne ploppende lyd af vand.
spiller et stykke musik kaldet Amazonas Vagner. Bent vil først prøve lyden i Sveriges største blokfløjte. Og her er Sveriges eneste klokkeorgel. Kredse omkring sit træ, og vinden bliver lidt stærk. En sværm af vepse skærmer egen virvel. Thank you.
vinden er vokset til en tornado. Og i en havneby i Sydamerika sidder en ave låst inde i et bur. Tornadoen kommer og knuser buret. Aven springer ud. Den gemmer sig på en sejlbåd. Og båden føres ud på havet i den stærke vind. Og det bliver skridtbrud i udsætten. Aven begynder at gå langs en lange vej. Glad for at endelig være fri. Det er en dejlig dag. Solen skinner og fuglene synger. På samme vej kommer en ingeniør på vej til sit arbejde. Hvordan går det med den? Ja, det er dårligt. Åh nej. Han har the blues. Thank you.
nu er lidt glad. Det var mere, hvor det var mere. Det var en lille hule, der blev tiltrukket af en dejlig musik i dette møde. Og den fløj lige ind under hatten på ingeniøren. Han gik på arbejde med en fugl i hatten, uden at vide det. Han arbejdede som computeringeniør på et rejsebureau. Og på dette tidspunkt var computeren enorme. Og fuglen fløj ind i computeren. Der gabne computeren. Hvor er det sket? Fuglen havde startet verdens første computerspil. Oh!
godt. Mamma. Satt den berömde harmonikaspelaren Kalle Julabro ett besök från USA. Hans syster ville komma på besök. USA, det var ju där, det var en computer, det var på samman och begynte sända flygbiljetter till de fungerande människorna. Syster fick en biljett. Den gick hem till Chuck Berry, en rock and roll man. Han kom till Stockholms lufthavn med sin gitarr och där stod Kalle Julabro med harmonika och väntade sin syster. Det blev förvirrat, både gamla män. Men det begynte spela sammen i lufthavnen och de skrev denna sang om en liten fyr i Sverige som verkligen kan spela harmonika. Hans namn är Gunnar och sangen heter Gunnar går loss. Och nu blir det lite svenska. I trakten utav Kramfors stod ett litet hus som vaggades av tunga granars djupa sus. Där satt en liten grabb och spelade handklaver mens på sken och lågor man älven lyste ner. Han hade inte lärt sig nåt i skolan alls. Thank you.
til den dukker opp i historien. Det Svarte Drake, Sveriges mest berømte beatboxer. Han på ferie. Han ville være med og spille på sitt lille afrikanske tommelfingerklaver. Oh,
Vi hadde spillet sammen i 6 måneder, og nå var vi kommet til en landeby i Skåne, og der vandrer en deprimeret mand på vejen. Det er Dan Johansson. På samme vej kommer Sankte Drakegående. Snart vil disse to mødes, hvilket bliver afslutningen på vores historie. En kedelig dag, hvor du føler dig selv, dine tanker kan trække med dig ned. Synes du verden er grå, kan du ikke forstå, at der er dog en mulighed. At en møde vil give dig ro, og til et eventyr, forstår jeg dig. Løfte dig op. Jeg løftes op, højt over skyer, finder verden ud, som er helt nyet. Chuck Berry flyver gennem luften. Chuck Berry! Og det er en landing her i Stockholms lufthavn. Brigum vågnet, og 10 kugler ruller gennem labyrinten og spiller som en bold, kommer jeg tilbage til dig på klokkespillet her. Er I klar til dette? Ja. Godt.